Go out there,
Vi har en tog, Omar.
vi har intro. Her vil vi nå ud. Ja, ja. En minut. Ja. Vi holder den tilbage. Vi starter, Martin. Og i kombinationer, vi starter. Vi er mere bevægelige. Ja. Sådan. Vi er bevægelige. Jeg må køre videre, når jeg kommer til den. Så vi er mere kun bevægelige. Lige slag, Omar. Sidste gang, jeg siger til dig. Det er det, der er vores opvind. Sådan. Vinder af kampen via referee stoppage på grund af skade. Martin Eiby! Skal vi give stor hånd til Omar Kavakli også for en flot fight, mine damer og herrer.